Hej folkens! Vi sidder med min bedste ven fra Skype, Lukas, hvilket jeg også sagde i min sidste video, som jeg lavede lidt tidligere i dag, at Lu Madsen kom til at være med i en video, som jeg lovede jer. Og han lovede, at han var tilbage klokken 4 eller klokken 3. Ja, undskyld, men det var fordi... Ja, jeg skulle ikke til fødselsdag alligevel. Jeg var den eneste, jeg kendte ingen af de andre, så... Jeg måtte selvfølgelig godt lige blive hjemme. Og så var min kusine lige på besøg derfor. Lige siden kl. 11 faktisk. Vil du så, og så husk, der skal være åkander derinde, og så lige så... Har du døde? Hvad er det, det går til? Nora, gå! Vent lige 2 sekunder. Seriøst, får ham lige til at gå. Så ja, nu gik Lukas så lige FK. Så ja, så underholder jeg lige. Ja, men ja, det går sådan, altså kanalen den har det fint lige nu. Jeg har en sub lige indtil videre, eller lige nu. Jeg startede jo som sagt i dag, og vi sidder på firkantet rumkugler igen. Og min mor, hun er kommet hjem fra hospitalet, og hun har det godt igen, men hun er ikke kommet hjem, altså hjem til mig selv endnu. Hun er hjemme ved min moster. Så ja. Og ja, han er Slayer, en rank man kan købe. Og så sig hej til YouTube. Sig da hej til YouTuber. Sig hej til YouTube. Så jeg har igen. Ja, og Lukas skriver lige noget i chatten. Bare skriv et eller andet. Se der, han er Smilebody det har han ændret sit nick, og han er Slayer. Og så, husk der skal være åkander, ligesom du har gjort der, så åkander der. Og så... Nå, det skifter hele tiden, eller hvad? Ja, og jeg kan ikke gå i GM, før jeg bliver ridder. Så lige indtil videre kan jeg ikke hjælpe ham. Men jeg kan stå og forklare ham, hvordan det skal se ud indvendigt. Og folkens, jeg har fået det der pis til at virke med lyd og det. Og jeg sender dig et link til YouTube-kanalen. Lukas. Ja. Jeg bukker. Så, men Lukas, det er ikke sikkert, at jeg uploader den lige i dag. Jamen, jeg bukker. Vel? Mamma. Og vi kan kun lige optage 10 minutter ad gangen. Hvorfor? Fordi jeg bruger Bandicam, og jeg har ikke købt Bandicam. Men det er det mindste dejlige, jeg kan optage. Hvem har du fået det af? Mig selv. Jeg har selv downloadet det. Og vores sidste F-home, det blev så griefet, som I kan se her, når jeg skriver skrådstræk F-home. Og Lukas han var sådan set lidt længere om at komme på igen. Se folkens, der er så lige det der med, at vi griefede. Hey, chest. Og vi skal have et hyggerum igen. Jeg har stadigvæk et helt sæt Master Armor inde i min chest. Det skal jeg altid have. Det har jeg også altid. Så også der TP Lu Madsen. Jeg sagde jo faktisk i min sidste video, som jeg lige har lavet, Lukas, ikke? Men jeg gider ikke til at uploade den lige nu. Der sagde jeg, at jeg kommer sikkert til at lave noget med min ven Lu Madsen / Lukas på firkantede rumkugler. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det Lukas' far og hans lillebror. Det må jeg altså lige undskylde. Det kan han ikke rigtig gøre for lige nu. De larmer en lille smule. Larmer det, seriøst? En lille smule. Men lige jeg lukker lige min dør.
Ja, det kunne være meget bedre. Hvad hedder det? Der var også på et tidspunkt, hvor mig og Lukas, vi ownede PvP fuldstændig. Vi styrede PvP, ikke også, Lukas? Ja. Yeah. Haha, der er en, der har ændret sit nick til Eholm 8 i stedet for Eholm 7. Fuck, hvor lol. Og vi har optaget 5 minutter, snart 6 minutter. 6,5 minutter. Nej, 5,5 minutter, undskyld. Ja, vi kommer sådan til at lave ret meget ind på den her server. Vi spiller på den hver dag. Og der kommer også noget inden for 7TX, hvor vi PvP'er 1 vs 1, ikke? Ja. Yeah. Kan du sætte speed på? Ja. Men det gider jeg ikke. Det kommer til at kræve for mig, så tager det mig 5 timer at uploade. 5? Hvad? Tager det 5 timer, ja. Ej, nu skal det for meget. Ja, det er for meget, synes du ikke? Jo. Så jeg laver ikke det der med speed. Selvom det ellers kunne være nice. Men hvad er det, mig og Lukas, vi er sådan bedste venner. Ikke også? Jo. Vi skyper hver dag, gør vi ikke? I morgen der er jeg fri klokken... Ja, det ved jeg ikke. Jeg er fri 3 eller sådan noget. Ej, jeg har fri. Ej, 3! Ja, måske Jeg skal hjem der ved 3-tiden. Det er fordi, jeg har ikke almindelig skoledag den sidste her på ugen. Og om lidt, så bliver vi nødt til at stoppe, og så optager vi igen, Lukas. Okay. Ja, fordi vi har optaget 7 minutter. Eller... Okay, vi skal stoppe der, hvor sådan cirka om. Når den står 9, når den er sådan cirka på 9,5. Ja. Har jeg ikke lavet en fejl her? Jo. Jeg hader, når man bukker. Pokker du hele tiden? Ja, i hjørnet, det gør jeg. Jeg hader dig. Jeg elsker firkantede romkugler, og der kommer til at være link i beskrivelsen eller der kommer til at være IP'er, nogle IP'er i beskrivelsen, fordi mig og Luke Madsen, vi spiller på en masse forskellige server, og så kan du komme ind og spille med os. Det kunne faktisk være ret hyggeligt. Og så komme ind og PvP mod os og alt muligt andet. Og så har jeg også en ny server, jeg skal vise Lukas senere i dag. Kender jeg? Nej, du kender den ikke. Det er en, jeg skal vise dig. Det er en, jeg skal vise dig. Den server, jeg viste dig. Lige om lidt, så stopper vi folkens. Og så optager vi igen. Hvorfor siger du folkens? Folkens, fordi det er jo dem derude, jeg optager til YouTube. Ja, men det er du fået på Robin Kaja. Nej, den har jeg haft i hovedet længe. Jeg har haft en YouTube-kanal før også, hvor jeg har sagt det. Og hvad hedder det? Om 30 sekunder, så stopper vi. 30? Okay, vi skal også sige farvel. Så, ja. Hvad hedder det? Jeg bruger Bandicam som sagt, så der kommer til at stå op i toppen www.bandicam.com, når man ser videoen. Så har jeg lavet det. Ja, og så skal du bygge bedrock derfra. Der skal du bygge mure. Nu vil mig og Lukas sige farvel. Vi ses i næste episode. Hej folkens. Hej.